Vi har indtil nu fået vist, at ATM kan reduceres til MPCP, fordi vi har vist, hvordan jeg ud fra en M og en W, så kan lave mig et P, således at M accepterer W, hvis og kun hvis P har en match, der starter med Brigitte. Det jeg skal gøre nu, for det her, det ejer jeg på plads, det er, at jeg skal komme fra MPCP til PCP, så jeg skal lave en reduktion fra MPCP til PCP. Det vil sige, at jeg skal ud fra en P, så skal jeg lave en P-mærke, således at P har en match, der starter med Brigitte. Hvis og kun hvis den her P-mærke har en match. Og bemærk over i det sædvanlige postkorrespondanceproblem, er der jo ikke noget krav om, hvilken brik, det skal starte med. Tricket her, det er simpelthen lav. Vi laver simpelthen ud fra P et P-mærke, der har et krav om at starte med brikket indbygget. Vi laver simpelthen brikkerne sådan, at man kun kan starte med brik nummer 1. Og for at kunne gøre det, så vil jeg lige indføre en lille smule notation. Ideen er, at jeg vil sætte en masse stjerner mellem mine tegn på en bestemt måde. Det jeg vil gøre, ja, lad os sige, at jeg har en streng bestående af tegnene fra U1 op til U K. Jamen, hvis jeg skriver stjerne U, det er strengen, hvor jeg har sat stjerne foran hver eneste symbol. Det er stjerne U1, stjerne U2, blop og blop frem til stjerne UK. Jeg kan også skrive U stjerne, det betyder, at jeg har sat stjerne bagefter hver eneste tegn, så det er U1, stjerne, U2, stjerne, og så videre op til UK stjerne. Og så kan jeg så også skrive stjerne U stjerne. Ja, det betyder jo bare, at det står en stjerne foran og bagved hver symbol. Sådan der. Så det er det, jeg mener, når jeg skriver stjerne foran streng. Så betyder det, at stjerne henholdsvis foran, eller bagved, eller både og hver symbol. Og det, jeg så gør, det er, at give nogle MPCP-brikker. En mængde brikker her, med top og bund, og dem er der K her. Så det jeg gør, det er, at jeg laver nogle nye brikker, bemærke. Og det jeg gør, det er, at jeg siger stjerne til 1, stjerne B1, det vil sige, at jeg skal starte med den første brik, og det er den første brik, bliver den eneste, hvor der er stjerne både foran og for neden, så den bliver jeg nødt til at starte med. Så skal jeg også have en udgave, der hedder stjerne til 1. B1. Stjerne, det betyder, at i den brik, så er der stjerne før hvert tegn her for neden, der er stjerne efter hvert tegn. Og sådan gør jeg for hver eneste brik. Stjerne til K og stjerne, undskyld, der skal selvfølgelig stå BK, stjerne, og så skal jeg have en ekstra lille brik, jeg skal have en, der hedder stjerne, ruder, og så skal jeg have ruder, og stjerne og ruder, det er sådan nogle nye symboler, jeg skal lige huske, stjerne og ruder, det er nye symboler. Ikke nogen af dem, jeg havde før. Og det, jeg kan se, det er, at den her P-mærke, jeg laver, hvis der er en match i den, jamen, så er jeg nødt til at starte med den her. Der er simpelthen ikke andre brikker, der kan starte en match, fordi alle de andre brikker har
det første symbol for skille, så enhver match skal starte med den her. Så på den måde får jeg det tvunget. Og det er ikke så svært at se, at hvis jeg har en match, der starter med brik 1, IP, så har jeg selvfølgelig også en match. IP-mærke, fordi jeg bruger bare de samme brikker. Bortset fra det selvfølgelig, der er stjerner på. Og omvendt, hvis vi har en match, over IP-stjerne, eller IP-mærke, så kan vi lave en match IP. Og det gør jeg bare ved, at jeg tager brikkerne, så fjerner jeg stjernerne. Så den her reduktion er heldigvis meget, meget lige til. Jeg går ud fra en MPCP-instans hurtigt, laver mig en PCP-instans. Så hermed har jeg forvist, at postkorrespondanceproblemet er uafgørbart, fordi jeg har en reduktion fra A til M til MPCP og videre fra MPCP til PCP. Og hvis der var en afgører, for PCP, jamen så havde vi også en afgører for ATM, og det kan vi jo ikke have. Så det er nok.